Halløj YouTube. Jeg er så inde i en faction survival. Hey, hvem fanden er det? Ja, det er så mine venner. RR om TH. Det er bare Malte. Ja, det er Malte, og det er RR. Han vil ikke have, siger hans rigtige navn, så sådan er det bare. Jeg mangler et. Er der nogen, der har et kort? Så kan jeg til. Så ja, vi spiller en lille faction survival, så vi spiller sammen i en rigtig fed server. Yeah. Jeg har givet Malte alt det, han har på nu. Undtagen lige en ting. Hvad er det? Du har bare givet ham alt det der startting. Se her, drenge og piger. Det skal du nok tage din speciale. Hvad skal vores morale være i denne YouTube-video? Hvad skal vi lave i denne YouTube-video? Ja, her fik jeg mit TNT. Gå i en grotte. Dam. Okay, lad os gå ind i den. Kan gå ind i den her mine, og så mine os nedad. Jeg skal lige tage mine ting ind. Og det er første gang, de har prøvet at lave en YouTube, så det kan godt være, at der sker. Det er det faktisk ikke, fordi vi har også lavet en med Daniel Cola. Nå ja. Jeg har i hvert fald. Hey Robin, kan du lige hoppe væk? Fordi vi skal mine nedad. Det er Malte, det der. Ja. Malte smut lige, fordi jeg skal mine nedad. Ja. Vi skal ned der. Seriøst, kan jeg ikke bare sige, dit rigtige navn er? Der er ikke nogen, der søger dig. Jeg har prøvet det. Fint nok. Det er Robin. Slut på det. Okay, jeg har også sagt dit... Ja, Robin. Netbaba! Malte. Ja. Malte, lad være med at spærre for mig, når jeg miner. Lav din egen mine sådan til siden. Malte, lad være med at stå ind i mig. Okay, så lad være med at stå ind i mig. Men det er dig, der står ind i mig. Så lad være med at være så tæt på hinanden, altså. Nej, ikke til at starte med, så var det faktisk dig. Se, vi laver, det er den første YouTube, vi laver sammen, og det skændes allerede. Ja. Det er lidt. God gammel dagskin. Som de gamle dage. Ja. Hold da kæft, vi kommer hurtigt ned. Hvordan har han Hvad så? Vi er stadig kommet hurtigt ned. Der er en zombie. Jeg skal skynde mig op. Malte, kan Zombie. Guys, kan I beskytte mig hernede i minen? Jeg prøver. Jeg har bare ingenting på mig. Og jeg har fundet et kul. Wow. Hey guys, jeg har fundet en vandmine her. Jeg har vaniljetat. Malte, hvorfor går du nu op? Fordi jeg beskytter. Okay, det gør jeg. Okay, Mark, vi skal nok også kunne komme op. Drenge, venlig. Så kan du lave en trappe, Robin, eller et eller andet. Jamen, så skal jeg have nogle sten. Nogle sten. Jeg kaster dem ud i vandet. Sten! Malte, du skal ikke røre de der sten. Nej, Malte. Godt for de her sten. Hey, jeg har fundet en vandgrotte til. Og den er større. Hey, der er jern. Masser af saft. Jeg skal lige bruge noget til at fjerne det der kul, der er lige her. Malte? Ja, der er noget kul. Lige nu har vi ellers skal vi ikke komme op. Lige nu har vi ikke brug for kul. Vi har mere brug for jeg skal brænde ting på det. Hey, jeg har fundet grus. Ja. Det er lige meget, vi har stadig masser af grus. Nå, jeg kan ikke købe grus, så lige meget. Jeg har 13 stykker jern. Jeg prøver at bygge Nej, Malte her. Tag lige den der. Malte. Tag lige den der. Kom nu, tag den nu, ellers skal vi ikke komme op, hvad? Tak. Man råber ikke i YouTube-videoer. Sorry, men han gider ikke at gøre, hvad jeg siger. Jo, jeg gør. Ej, det gør det ud af mig. Du lyder meget kommanderende lige nu. Jeg ved det ikke. Så hører I det, YouTube.
Så hører jeg det, YouTube. Robin er blevet kommanderende. Det er for første gang. Nej, det er ikke første gang. Jo, det er det. Hvor er I? Nej, det er. Jeg var meget langt nede. Jeg prøver at Skal komme vi ned ned til... til zombierne og alle dem der? Nej, jeg prøver at komme ned til Bedrock. Til Bedrock? Ja. Malte! Malte, lad lige være med... når du går ind i mig, så kan jeg ikke mine. Malte, lad nu være. Jeg ved, du. Ja, jeg var foran dig. Okay, nu pisser I mig begge to fucking af. Undskyld, Robin. Så må du bare gå først. Redstone. Det er min. Slår vi sgu bare på det, så giver det lyse. Så giver det lyse. Kan jeg ikke bruge dig? Jeg skal bruge iron. Kan du ikke bruge det? Vi er kommet lige lovligt langt ned. Kan du ikke se under dig, Mark? Fedt. Fedt. Ja, det er meget fedt. Skal jeg prøve at nedlægge det? Det kan jeg godt nok ikke, vel? Okay guys, I får alt mit loot, fordi jeg tror, jeg kommer til at finde rigtig gode ting hernede. Kan Mark her på? Mark? Det var hans led. Nej, Mark. Undskyld. Godt, jeg prøver min længere nede. Nej, du kan ikke komme længere ned. Jeg kunne da min en blok. Malte, kan du ikke prøve at hugge en anden vej, sådan så vi kan hurtigere finde diamanter, og så sige til, når du har fundet. Her. Malte, herop. Ja. Du går med mig, Robin. Ja, jeg går med dig, Tudprins. Nej. Jeg går allerede. Gas. Jo, jeg går faktisk. Hey, kan du bede Mark om nogle fakler? Mark, fakler. Jeg har så kun 11, så I får 5. I kan kun få 5. Ja, fakkelmanden. Fakkelmanden. Vi siger til, hvis vi finder diamant. Giv mig 5. Nej, jeg er fakkelmanden. Okay, du spørger. Jeg skal nok. Jeg får noget guld. Guld. Nej, men det hedder ikke guld, det hedder smør. Hvor er I? Hvor er smøren? Jeg skal Her. Okay. Jeg vil gerne have smør, hvis jeg må. Må jeg godt? Nej, lidt fordi jeg har gravet. Jeg har gravet efter guld. Jeg vil gerne have hedder- smør. Det hedder ikke guld, Malte, det hedder smør. Så smør. Jeg vil gerne have Malte, flytter smør. du det ikke lidt? Det er mig. Jeg udvælger. Jeg udvælger. Jeg fik en blok. Jeg har også 3. Okay. Deler vi den af. Bæ. Nej, jeg fik den. Jeg har stadig kun en. Robin, du får godt. Det er sort. Nej, jeg vil ikke have kun. Jeg vil have smør. Det er sort guld. Ja, jeg vil have smør. Du kan smøre det, du vil. Malte, lad ham nu bare holde det lort til smør. Smør. Godt. Altså, hvad er det? Du får... Okay, Undskyld. Guys, jeg er minet nede. Jeg sidder fast. Nej, jeg kan bare hugge op af. Det havde jeg helt glemt. Sidder du fast? Ikke mere. Jeg røg ned i et hul. Jeg står om. Der er helt sort derovre. Der ligger smør heroppe. Smør. Ja, Robin. Jeg kalder altid, når jeg har Jeg vil have smør. Ja, YouTube. Så ved jeg, at man miner efter smør og ikke guld. Ikke guld. Smør. Hvordan i alverden kan der være jord? Det er derfor altid der, hvor der er mange, der skulle tro, at man får smør for mælk. Ja. Men man får faktisk smør Fra miner. under jorden. Ja, det er ikke fantastisk. Så meget man lærer i Minecraft. Ja, det er sgu herligt. Fantastisk. Fantastisk. Jo. Hvad er det, Malte, du vil sige? Vi har fundet redstone. Redstone. Vi har ikke rigtig brug for redstone, altså jeg ved ikke, hvad vi skal bruge det til. Victor, han er sådan en redstone-nørd, kan man kalde ham. Ja, folkens, så ved I det. Vigtig faktor om Victor. Nej, det her bag. Så vil jeg være guldnørden. Jeg har gravet hul herovre. Jeg vil være guldnørden. Masse. Prøv at se. Det er det, jeg kigger efter. Jeg vil være guldnørden. Det hedder ikke guld, det hedder smør.
Smørærten, undskyld. Ja, tak. Stavefejl.